Clarence i US-staten Iowa, Midtvestens majskammer. Her driver Robert Hasselback sin farm. Hans far Melvin er stadigvæk en uvurderlig hjælp, især i spidsbelastningsperioderne. We farm about 3,000 acres, half corn and half beans. Have some cows, stock cows. There's been a lot of changes since I started. Of course, a lot more since Dad started. He started with the horses. Tidligere skulle immigranter fra Tyskland tøjle 2 heste. I dag tæmmer den 84-årige, siger og skriver 425 hestekræfter. Fornøjelsen stiger, for traktorerne er ikke kun blevet betydeligt stærkere, men de er også væsentligt mere komfortable at køre med. Nu har Hasselback-familien snart arbejdet 2 år med deres track machine, som amerikanerne kalder gummibæltetraktorerne. Dad drives it all the time, so I really don't know much about it. And how do you find the comfort of the track machine compared to the tires? Oh, it's really good. Yeah, of course I like the other tracks too, but this is smoother. You don't get that jump. Of course, I wasn't complaining too much, but he drove it one day and that's enough of that. So how many hours a year do you think you drive the tractor? You do all the autumn work? A lot of hours. All fall work. Whatever it takes to get 3,000 acres done. And you do all that on the big John Deere? Pretty much, yeah. Just about all of it. In the fall, we chisel with a 20-foot or 18-foot, whatever. 20-foot, yeah. Chisel. And same thing. As long as he'll have me, it's good for me, and it's kind of good. I like to think it's good for him too. I take him out twice a year for dinner, and that's his wages. And he seems happy with that. So. Yeah. Det er bare med at holde sig i gang, når man bliver ældre. Med den enorme slagkraft hos 9400 T'eren er såbedstilberedningen overstået på et par dage. En 18 meter kultivator kan gummibæltetraktoren sagtens trække med sine 425 hestekræfter. Ved en vending bliver maskinen kun løftet op ganske kort. Det er unødvendigt at dreje rundt på rattet. Det er nok med et lille drej på rattet, så reagerer den hydrauliske styremotor og bremser den pågældende drivaksel ned i differentialet. Drejemomentet på den 12,5 liter store 6-cylinders John Deere dieselmotor er gevaldigt, men det er nødvendigt. For der kan ikke skiftes gear på den synkroniserede 24-trins gearkasse på 9400 T'eren under belastning. We had a case before that, 4-wheel drive, and then we got the 9400 4-wheel drive. And we had quite a bit of trouble with power hop with it. If you'd load it heavy, then it'd get to rocking, like a rocking chair, and then we changed front pressure to back pressure and raise and lower, and so we finally decided to get the track tractor and really like it quite well. It's very smooth, and like you said this morning, we don't have any flat tires. Fra Clarence til Waterloo til John Deeres hovedfabrik. Her fremstilles alle modeller i 7, 8 og 9000 klassen, også bæltetraktorerne. I forbindelse med en stor offensiv har John Deere i 2001 fornyet mange af deres produkter. Traktorerne er blevet til serie 20. De nye bælte- og knæktraktorer har John Deere givet den længe ventede PowerShift gearkasse. For at luge ud i virvaret af typebetegnelser og tydeliggøre udviklingen af knæk- og bæltetraktorerne, står Trent Wills fra Product Engineering Center klar til at besvare vores spørgsmål. The first ones, of course, were well before my time. In about the late 50s, they started on a program on the 8010 articulated tractor, and that was produced for a couple of years, and then evolved into an 8020 tractor, and then we got out of the business for a short period of time, and we basically purchased a Wagner 4-wheel drive tractor out in the northwest part of the states, and we sold that for about 2 years before we introduced our first full John Deere tractor, the John Deere 7020, and that used a lot of the large row crop tractor parts at the time, the components, some of the drivetrain, the transmission, the engine. Many of the hydraulic components were the same as what was on the large row crop tractors.
I 1972 stod John Deere og manglede en motor med stor volumen. Derfor gav ingeniørerne deres 7,5 liters 6-cylinders diesel et løft med en turbo. Med sine 175 hestekræfter var 7520'eren topmodellen i datidens 7020'er-serie. 30'er-serien bliver præsenteret i 1975. Med den nye 10,1 liter motor med 6 cylindre drejes hestekraftskruen helt op til 275. Efter 40'eren følger 50'er-serien i 1982, og med den også deres egen 370 hestekræfter stærke V8 15,6 liter diesel til topmodellen. Hvad 60'er-serien angår, så gav ingeniørerne hos John Deere sig god tid indtil 1989. Den nye knæktraktor bliver udviklet helt fra bunden af. Deres egen V8-motor ryger ud af programmet og afløses af en lige så stærk 14 liters Cumming diesel med 6 cylindre. 70'er-serien i 1993 var en opdatering. Motorydelsen stiger til 400 hestekræfter. Cummins-motoren i topmodellen fortsætter indtil videre. After the 70 series, we brought in the 9000 series in 1996, and that was a new styling. It had the new engine from Deere. At that time, there was a choice of a 10.5 on the smaller tractors and the large tractor, and it still uses the 12.5 liter John Deere engine. Sammen med den nye serie gør elektronikken sin entré. De nye PowerTech-motorer bliver styret af en college-computer. I takt med udviklingen af motorteknikken falder forbruget, og forbrændingen af dieselolien bliver mere ren. Men de 425 hestekræfter skal også kunne overføres til jorden. Især ved hjultraktorerne er det vigtigt, at forholdet mellem vægt og motorydelse passer. Men jo tungere traktorerne bliver, desto dybere bliver de spor, de laver. For at mindske jordpakningen arbejder traktorfabrikanterne tæt sammen med dækindustrien. Jo tungere knæktraktorerne er, desto større bliver dækkene, der monteres på fabrikken. I den nye 9020'er-serie kan man få dæk i en størrelse på op til 710 x 70 R42. Men John Deere har ikke kun satset på de moderne lavtryksdæk. Yeah, there were customers that wanted higher horsepower machines in track applications, and we chose first to come with our 8000 series. Med hensyn til bæltetyperne, så afventede verdens største producent af landbrugsmaskiner målt på omsætning først markedets udvikling og overlod eksperimenterne til andre. Da jorden så at sige var gødet, trak ingeniørerne fra Waterloo T-serien op af hatten. De mørkegrønne bæltetraktorer ser man ikke ret tit i Tyskland. Ved den traktosevenlige trækmaskine er den 6 meter brede pneumatiske radsåmaskine fra Amazon tæt forbundet med traktoren via trepunktsophænget, og derfor er den meget let at manøvrere med. Lütger Lavkötter bearbejder sine 600 hektar i Rosendal-Darfeld i den vestlige del af Münsterland, hovedsageligt uden plov. Chefføreren og hans arbejdsmaskine arbejder for grev Droste zu Wischering. Paris. John Deere præsenterer 9400 T-serien på SIMA-udstillingen. Med knæktraktoren som forbillede, en rigtig gigant, 425 hestekræfter på gummi. Tilbage til USA. Melvin Hasselbalch skal i gang igen. Nu skal der sås majs. Hele det tekniske udstyr er altid tip-top i orden på Robert Hasselbalchs bedrift. 8000'eren fra serie 20 er splinterny. Men begge mindes gerne de gode gamle dage. We had a 2-row John Deere planter, Model A tractor, steel wheels, and a 2-bottom 14 plow, 15-foot straight disc, and we give $905 for that. Now For all of it. he pays $1,700 for one tire. We're still farming probably with the same amount of people. There's 3 of us farm 3,000 acres, but we can cover, where Dad said 20 acres a day planting, we can do about 50 acres an hour planting. Melvin Hasselbalch skal i gang igen, men gør meget for at blive inviteret til middag 2 gange om året.
Her på Sønnens Farm i Iowa slutter vores